Udtalelsernes reelle indflydelse i børnesager kan have dybdegående og fatale konsekvenser for barnet, forældrene og hele familien. Dette kan starte med en simpel underretning, hvilket kan medføre, at en undersøger beder om udtalelser fra de centrale fagpersoner, der omgiver barnet og familien. Altså udtalelser fra pædagogen i daginstitutionen, læreren i skolen, sundhedsplejersken, lægen eller dem, myndighederne finder relevante at udspørge. Men der er mange børn og unge, der befinder sig i det dysfunktionelle og udviser symptomer og reaktioner, der ofte enten mistolkes eller slet ikke spottes af fagpersonerne. Måske opdager fagpersonerne ikke, at barnet er udfordret ud over, hvad deres personlige grænser kan holde til. Måske tolker de barnets reaktioner forkert, hvilket kan medføre, at handlinger og initiativer, der bliver iværksat, kun gør situationen værre. I nogle tilfælde kan forældrenes konflikt være så voldsom, at fagpersonerne ikke kan gennemskue fakta, hvilket fører til, at årsager til barns udfordringer bliver uklare eller direkte overset. Det er her barnets nødråb enten ikke spottes, eller blot ikke anerkendes. Dermed bliver barnet svigtet og ofte gjort forkert af de voksne fagpersoner. Myndighedernes afgørelser hviler primært på fagpersonernes udtalelser. Forældrenes udtalelser anser myndighederne som partsindlæg. Fagpersonerne, der udbedes at udtale sig, ved ikke, at deres udtalelser ofte afgør udfaldet af de fleste børnesager. Det her traumer ofte bliver overset i børnesager, eller barnen som pårørende til et eller andet. Hvad et eller andet er, altså myndighedernes ansvar at undersøge, men sker sjældent. Det forældrefremmedgjorte barn går under radaren uden rette hjælp og støtte. Det er her alt for mange børn får en diagnose. ADHD, ADD, autisme osv. De reelt ikke har. I det, de i virkeligheden blot udviser sunde reaktioner på et dysfunktionelt familieliv. Tusindvis af børn og unge bliver efterladt alene med det overvældende og svære. Reelt udsat for systemmæssigt omsorgssvigt og nogle gange decideret systemmæssigt overgreb. Der findes modige, dygtige og tydelige fagpersoner, men de erfarer ofte, at myndighederne ignorerer deres alvorlige udtalelser. En kritisk røst kunne i den situation sige, at undersøgerne er præget af logiske fejlslutninger, grundet en stereotypisk tilgang, der er decideret forkert, fordi undersøgeren ser sammenhæng, hvor der ikke er sammenhæng. Når dette opleves ske, er det udelukkende fordi, at det er tydeligt, at der blot refereres til det materiale, der netop passer ind i den sammenhæng, undersøgeren ønsker at frembringe. Og udtalelser, der går imod undersøgerens stereotypiske billede, bliver oftest ikke inddraget. Myndighedernes tilgang i børnesager er lige så tilfældigt som vinden, der blæser. Og de beslutter enerådigt, hvilken vej vinden skal blæse. Lad os se lidt på vores statsminister, Mette Frederiksen. Hun kalder sig selv for børnenes statsminister. Lad os se på, hvad hun udtaler, og hvilke konsekvenser dette har medført for børn, unge, forældre og familier i Danmark. Jeg har truffet et valg. Jeg vil altid stå på børnenes side. Jeg håber, at I, der ser med, vil træffe det valg sammen med mig. Det kommer med en pris. Det gør svære beslutninger. Vi må træde karakter som samfund. Flere udsatte børn skal have et nyt hjem. Det vigtigste, ja det afgørende for et lille barn, det er at vokse op med tryghed, kærlighed og stabilitet. Derfor bør flere udsatte børn også bortadopteres, så de får en reel ny start på deres liv. Jeg ved godt, at alle ikke vil være enige med mig. Nogle vil sige, at vi skal forebygge mere, passe mere på familien. Det skal vi, men det vil ikke være nok.
Vi må entydigt tage børnenes parti. Fremskridt kommer kun, hvis vi tror på hinanden. Hvis vi i fællesskab tør sætte nye mål og sammen arbejder for at nå dem. Siden 2020 er der sket en markant stigning i antallet af tvangsbortadoptioner af børn. Og det foregår uden forældrenes samtykke. Dette skete efter indførelsen af en række reformer, der gjorde det lettere socialfagligt at kunne tvangsbortadoptere et barn. Målet med disse tvangsbortadoptioner er at tilvejebringe et mere stabilt og trygt opvækstmiljø for barnet ved at etablere det i en ny familie. Og ser vi på et lidt mildere, men stadigvæk et brutalt socialfagligt indgreb, nemlig tvangsanbringelse af et barn, er det interessante, at det oftest ikke er en spejling af manglende forældrekompetencer og ressourcer. Den største risikogruppe er forældre, der selv tidligere har været anbragt. Og så er der gruppen af forældre, der siger nej tak til tilbud, der er baseret på samfundsmæssige normer, der er ukritisk fagligt følger politiske ambitioner i forhold til, hvad vi som samfund har defineret som rigtigt eller forkert. Men forældre, der befinder sig i en kompliceret og kompleks familieretslig børnesag, altså der hvor uenighederne mellem mor og far er om omfanget af barnets samvær, bopæl og forældremyndighed, altså den kategori, vi samfundsmæssigt kalder for højkonfliktsager, er bestemt kommet under kommunens lup i forhold til, at der socialfagligt trækkes i tvangsanbringelseskortet. Hvem lidt med? Så må jeg rive i mig og tage fat i mig. I det følgende skal vi se, hvordan en dreng på 13 år i 2020 blev udsat for systemmæssigt overgreb. Han er på lovligt aftalt hjemmebesøg hos sin mor. En opdigtet bekymring for børnehjem Gudhjem, og uden foregående varsel til moderen, og endda ulovligt uden de sociale myndigheders tilstedeværelse, blev nu vidne til denne bestilte politifodforretning. Nu står sønnen og moderen alene med endnu et traumatisk systemmæssigt overgreb. Drengen udviser helt naturligt sine tydelige indvendinger over for politiet. Det ignoreres fuldkommen af de to betjente, og fysisk magtanvendelse bliver benyttet som et redskab. Det er nu tid til lidt baggrundshistorie. Denne dreng er et af de tvangsanbragte børn, alene grundet højkonflikten, altså en kompliceret familieretslig sag mellem mor og far. De falske underretninger florerede og forfejlede udtalelser fra de offentlige fagpersoner med beskyldningen om mistrivsel i hjemmet, hverken drengen eller moderen kunne genkende. Dette var blandt andet årsagen til anbringelsen på Gudhjem. Moderen er fra Rusland og arbejdede i 2020 som læge i Danmark, boede i et villakvarter og var en ressourcestærk familie med et klaver i hjemmet og havde egne sunde værdier. De sociale myndigheder opløste en ellers harmonisk familie og en dreng i trivsel. Drengen var anbragt på børnehjem Gudhavn. Her behandlede de ham som en straffefange i isolationsfængsel. Hans dør på værelset var låst, og telefon og iPad var taget fra ham. Han kunne ikke kommunikere med omverdenen. Dette stod på i cirka 8 måneder. Pædagogerne på Gudhjem anvendte både psykisk og fysisk vold mod drengen. I en fysisk magtudøvelse fra en pædagog medførte det knoglebrud på drengens højre hånd. En vold ingen myndigheder tog alvorligt. Nu møder drengen igen forrådelsen for dem, vi som samfund udviser tillid til. Politiet. Politiet bliver igen og igen brugt som et redskab for de sociale myndigheder. Dette sker uden de stiller etiske eller moralske spørgsmål til deres handlinger. I dette tilfælde mod et barn på 13 år. Jeg har skrevet flere papir til kommunen, og jeg har alt muligt. I bestemmer selv, om I vil rive i mig og så tage mig ned i bilen. Ja, det er faktisk dig, der bestemmer det selv. Ja, men Men prøv at høre, Mathias, det har vi jo ikke lyst til, og jeg tænker heller ikke, du har lyst til det. Nej. Så, altså, og du ved, du kommer med uanset hvad. Så jeg tænker bare, der ikke er nogen grund til, at vi behøver at tage fat i dig, for at du kommer med. Nå. For din egen skyld. Desværre. Jeg tager det. Godt. Så prøv at tage det, så Mathias, kritik.
Матис, кричи, Матис, кричи. Матис, кричи, не сопротивляйся, Матис. Матис, сопротивляйся. Матис, сопротивляйся. Матис, сопротивляйся. Матис, сопротивляйся. Нет, это не делает. Лишь снаружи, ты лежишь, внизу, кому-то так говорит. Матис, сопротивляйся. Матис, сопротивляйся. Не надо, кричи, не надо. Ну, кисти по минуту. Ну, давай, Матис, ну если сопротивляйся, дурачок, ты чё? Матис, пусть похун я. Давай, Матис, давай. Матис. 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 Prøv at høre, hvis du slappede af og gik med frivilligt, ja. Så kom du ikke i håndjern. Og kom du ikke. Og blive udsat for vold. Nej. Det er ikke vold. Den der på godhavn er der da. Ja, men det ved vi ikke hvad. Nej, og I gør ingenting ved det, og I vil aldrig gøre noget ved det. Jeg har klaget mange gange. Din søn med nogle sko eller en taske. Prøv at høre efter. Kom nu væk. I stedet for at filme. Kan du finde nogle sko, så han kan få nogle sko med på sin institution? Hun ved da ikke, hvad I gør, når I tager væk. Jeg hørte lige før barnet fortælle politiet, at han følte, at de var voldelige mod ham. Han fortæller ligeledes, at han blev udsat for vold på børnehjemmet Godhavn. Men ingen gør noget. Betjenten har kun fokus på deres bestillingsarbejde og lytter ikke til drengens fortælling. Ingen anerkendelse eller forståelse for, hvorfor en dreng modstrider politiforretningen og gør modstand. Moderen fik med et stærkt socialfagligt og juridisk team sin søn hjem i 2021. Et menneskeligt og økonomisk ressourcekrævende forløb. Barnet, der i dag er en ung fyr på 17 år, er systemkritisk og har ingen tillid til myndigheder eller de offentlige fagpersoner. Han tilgiver aldrig de offentlige fagpersoner for deres fysiske og psykiske overgreb og en tvangsanbringelse mod sin vilje og mod sit bedste. Min påstand er meget markant og kontant. Mor og far har ingen rettigheder over sit barn. Hvorvidt det er en korrekt påstand, må du selv vurdere efter min gennemgang af den faktuelle og konkrete situation. Til at understøtte denne påstand skal vi se på FN-konventionen Barnets Ret, også kaldet Convention of the Rights of the Child. En konvention, der allerede er inkorporeret i Danmark og giver staten Danmark den ultimative magt over børn og unge og en trussel mod konstellationen familien og en umyndiggørelse af forældres rettigheder. Lad os kigge lidt på FN's konvention om barns rettigheder, Agenda 2030. Der er en international aftale, der fastsætter en lang række rettigheder for børn. Artikel 5. Lad os kigge lidt på den. Er det beskyttelse af forældres rettigheder eller ej?
der står: stater, der er parter i aftalen, skal respektere de ansvarsområder, rettigheder og pligter, som forældre, eller hvor det er relevant, medlemmerne af den udvidede familie eller samfundet, som fastsat i lokal skik, de lovligt udpegede værger eller andre personer, der er juridisk ansvarlige for barnet, har for at give passende retning og vejledning i udøvelsen af de rettigheder, der anerkendes i nærværende konvention i overensstemmelse med barnets udviklede evner. Inden vi går videre, er det tid til et lille sidespring. Ved Verdens Sundhedsorganisationens WHO's årlige regionalkomitémøde holdt hendes kongelige højhed, kronprinsessen, sin åbningstale. Over to dage mødte sundhedsminister og repræsentanter for den europæiske regions 53 medlemsstater for at sætte fokus på en række af de væsentlige sundhedsemner i regionen. Mødet blev afholdt virtuelt fra FN-byen i København, og dagsordenen var blandt andet drøftelse og planlægning af sundhedsinitiativer for regionens omkring 900 millioner indbyggere. Kronprinsessen har siden 2005 været protektor for WHO's kontor for den europæiske region. Og i 2017 modtog kronprinsessen WHO Award for sit arbejde for at forbedre den globale sundhed. Jeg vil tillade mig at inddele kronprinsessens tale inden for den berømte ramse, der for nogen er kendt og for andre helt ny viden. Problem, reaction, solution. Lad os kigge lidt på problem. Kronprinsessen udtaler, at covid-pandemien har fremhævet uligheder i sundhedssektoren, og mange vil føle de psykologiske, emotionelle, sociale og økonomiske omkostninger i årene, der kommer. Børn og unge er særligt berørte af pandemien, især deres mentale sundhed. Der er mange sårbare grupper i samfundet, der har lidt som følge af et overbelastet sundhedssystem. Covid-19 har også påvirket vaccinationsprogrammer på mange måder. Lad os kigge lidt på reaction. Reaktionen på disse problemer inkluderer øget fokus og investering i mental sundhed. Der er planer om at gøre dette både i Danmark og på europæisk plan. Der er også fokus på at opretholde vaccinationsprogrammer, trods de udfordringer, pandemien har skabt. Løsningen, solution, som kronprinsessen foreslår, involverer WHO's ledende initiativ immuniseringsdagsordenen 2030. Dette initiativ søger at forbedre adgangen til vaccinationer, opbygge solidaritet mellem nationer og engagement blandt folk omkring vaccinationer. Den hurtige udvikling sikrer effektive covid-19-vacciner ses som en betydelig del af denne løsning, der kan hjælpe med at lægge pandemien bag os. Kronprinsessen udtaler altså indirekte, at du som forældre og fagperson skal rette ind i forhold til at udvise samfundssind, som defineret af WHO. Hendes næste emne i talen er om de tidlige børneudviklingsinterventioner, hun anser som vigtige for børns sundhed. Herunder hjemmebesøg, førskoleuddannelse, gode fodringspraksis og fjernelse af miljømæssige trusler. Og det her, det er rent faktisk hendes ord. At investere i tidlig barndomsudvikling er en af de bedste investeringer, et samfund kan foretage for sin fremtid. Uden det kan de mentale og fysiske konsekvenser for børn, der er blevet efterladt, strække sig langt ind i voksenlivet eller gennem hele livet. Min analyse af kronprinsessens holdninger og meninger, der absolut skal følges. Kronprinsessen taler om vigtigheden af tidlig barndomsudvikling for en persons livslange fysiske og mentale sundhed. Med tidlig barndomsudvikling refererer hun til den periode i barnets liv fra fødsel og videre i barnets udvikling, særligt frem til barnet er 8-10 år, hvor de grundlæggende byggesten for sundhed, læring og adfærd dannes. Hun nævner en lang række interventioner, der kan styrke tidlig barndomsudvikling. Jeg kommer ind på nogle stykker nu. Hjemmebesøg. Og der tænker jeg, hun mener sundhedsplejersken eller familievejlederen,
der kan give støtte og rådgivning til en forældre om, hvordan de bedst kan fremme deres barns udvikling. Hun nævner ordet før skoleudvikling. Altså jeg tænker tidlig adgang til undervisning. Det ses allerede ske i barns vuggestue og børnehave. Og dette er jo for at hjælpe børn med at udvikle de sociale, emotionelle og kognitive færdigheder, de har brug for at trives. Hun markerer vigtigheden i, at alle børn har ret til at komme i skole. Og hun nævner også ordet gode fodringspraksis. Altså jeg tænker, hun mener, korrekt ernæring i tidlig barndom er afgørende for fysisk vækst og hjerneudvikling. Så siger hun fjernelse af miljømæssige trusler. Jeg tænker, dette kan omfatte ting, som at sikre et sikkert og støttende hjemmemiljø, og sikre rette beskyttelse af børn, når dette ikke kan indfries af en eller begge forældre. Det er her, hvor min særlige opmærksomhed rettes mod det markante, kritiske, høje antal tvangsanbringelser og tvangsbortadoptioner, vi erfarer meget hjerteskærende, ske allerede i Danmark. Hun henviser til WHO's regionale kontor, der er værktøjer til rådighed. Det kan guide lande i at udvikle og revidere politiske meninger og holdninger og medvirke til gunstige handlingsplaner. Altså stater bør rette ind efter WHO. Kronprinsesse Mary refererer reelt til min analyse og oversættelse af betydningen af Agenda 2030, også kaldt Convention of the Right of the Child, som jeg kommer ind på om lidt. Hun siger mellem linjerne, at forældrerettigheder strækker sig udelukkende så længe og i det omfang, at du bakker op om samfundssind og korrekthedskassen, der er defineret af WHO, og WHO anbefaler, at dette inkorporeres hos myndigheder og instanser i alle stater i Europa. Kronprinsesse Mary fremhæver i sin tale, at adgangen til Comprehensive Sexuality Education and Reproductive Rights, defineret af WHO i deres Convention Standards of Sexuality Education, er et andet område, der er oplevet tilbagegang på grund af covid-19, med potentielt traumatiske og vildtrækkende konsekvenser for mange kvinder og deres familier. Og jeg vil lige minde kronprinsessen om, at du benytter udtrykket kvinder og deres familier, hvor det i virkeligheden er børn fra 0 år og frem, du refererer til. Hun udtaler videre, der er stadig meget arbejde, og indsatser er nødvendigt for at opnå universel, seksuel og reproduktiv sundhed og trivsel for alle i den europæiske region. Hun slutter af med ordene i sin tale. Ærede ministre og fremtrædende gæster, jeg håber, I får produktive diskussioner, deler inspirerende eksempler, finder banebrydende løsninger og når visionære aftaler, der vil lægge grundlaget for at opnå bedre sundhed for alle i alle aldre. Min bemærkning til denne udtalelse, det er en voldsom form for indoktrinering, hvor der lægges op til en samtale diskussionsgruppe med en loyalt vinklet WHO-agenda. Hun siger også, denne pandemi har været og forbliver en traumatisk tid for mange. Og min bemærkning til det, det kan alle sætte sig ind i, og her er fokus på det sympatiske. Og vi bliver mindet om, at lockdown og hårde restriktioner skal og kan vi undgå, hvis vi følger WHO's agenda. Kronprinsessen slutter sin tale med et citat og ordene fra Victor Hugo, der blev digter som teenager og brugte et liv på at inspirere og underholde mange. Kronprinsessen siger, selv den mørkeste nat vil ende, og solen vil stige. Jeg ønsker jer alle den allerbedste sundhed og lykke. Tak. Og jeg tænker, er de sympatiske initiativer et cover-up? Altså, selv den mørkeste nat vil ende, og solen vil stige. Jeg tænker, mange vil give kronprinsessen fuldkommen ret i hendes afsluttende bemærkning. Men det interessante er så, at det er endnu et narrativ, der underbygger den solution, vi som samfund efterlyser, som reaction efter mørkets stund. Et mørke og problem, skabt blandt andet af WHO. De Forenede Nationer, United Nations,
er en international organisation, der blev grundlagt i 1945 efter afslutningen af 2. verdenskrig. FN blev oprettet med det formål at fremme international fred, sikkerhed og samarbejde mellem nationer. Organisationen blev etableret gennem FN-pakten, der blev underskrevet af oprindeligt 51 medlemslande. Der er mange underorganisationer, der er direkte tilknytning til de forenede nationer. Og World Health Organization, WHO, er en af dem, da den er grundlag for flere af delmålene i Agenda 2030. Det er det, vi kalder for de 17 verdensmål, og har 169 delmål, hvor The Convention of the Right of the Child dækker flere af delmålene. Global sundhed. En billionindustri skjult under alt russiske tiltag. Og alt russiske er et udtryk, der bruges om handlinger eller adfærd, der er drevet af ønsket om at gøre noget godt for andre. Ofte på bekostning af sig selv. Det skal blot italesættes kraftigt, at hvad der foregår uden dybdegående og fuldkommen transparent indsigt for den almindelige verdensborger, altså organisationer og virksomheders egne interesser holdt skjult, er en stor trussel globalt og nationalt i Danmark. Danmark har med kongehuset i spidsen inkorporeret den fulde konvention og er foregangsland til, at andre FN-stater skal gøre det samme. Det er fakta, at FN's konvention om barns rettigheder har eksploderet forældrenes rettigheder og konstellationen både den hele og den todelte skilsmissefamilie. Lad os se på nogle af konsekvenserne af planen. Det er reelt umyndiggørelse af forældre. Forældrerettigheder strækker sig udelukkende så længe og i det omfang, at du bakker op om samfundssind og korrekthedskassen, der er defineret af FN og inkorporeret hos de danske myndigheder og instanser. Det er her påstanden lyder, at hverken mor eller far har nogen forældrerettigheder. Selvom mange vil mene, at det kan ikke passe, vil de forældre, der har oplevet dette i deres egen sag, sandsynligvis ikke genkendende. Advokater og jurister vil straks protestere og insistere på, at det er en forkert påstand. Selvfølgelig har mødre og fædre forældrerettigheder. Det står jo i den danske forældreansvarslov. Men står vi over for et valg, skal vi lytte til eksperterne, der holder fast i, at forældre har rettigheder, eller skal vi dykke ned i systemets dybere lag? I disse lag findes en skjult værktøjskasse, som staten behændigt og diskret bruger til at gribe ind i børnesager og effektivt fratager enten mor, far eller begge forældre deres rettigheder. Jeg kan lige tilføje, vi er bagud. Dette angreb på barnet, forældrene og konstellationen familien har stået på i årtier. Det er en voldsom form for indoktrinering af fagpersonerne, der omgiver vores børn og unge, der foregår. Den dogmatiske tilgang hos fagpersonerne er tydelig. En dogmatisk tilgang refererer til en metode eller holdning, hvor man klamrer sig til en bestemt lærer eller sæt overbevisninger, ofte uden at være villig til at overveje alternative eller modstridende synspunkter. Beskrivelsen alt ses ud fra et synspunkt, og intet andet er gældende eller korrekt, er en jordnær forklaring som en uddybning eller forklaring på, hvad der menes med en dogmatisk tilgang. Den inkorporerede barns retkonvention kan nemt skabe splittelse mellem barnet og forældrene, eller mellem forældrene i skilsmissesituationer. Det er her kommunen ofte trækker kortet frivillig anbringelse, tvangsanbringelse, tvangsbortadoption. Missionen er tydelig. Barns bedste og barns rettigheder betyder i virkeligheden, at barnet skal per lov udsættes for en tillæring, hvor ordet indoktrinering bør benyttes. Og staten definerer det, som barn per ret skal tillæres. Jeg tænker, det er de færreste forældre eller voksne, der netop ikke ønsker at udsætte sin barn for dette, og slet ikke uden informeret samtykke eller samtykke. Slet ikke ved at se på det, som sker fra flere og helt dybe perspektiver. Hvad betyder dette i praksis?
Jo, staten har overtaget forældrenes ansvar i forhold til opdragelse og dannelsen af barnets læring og udvikling på alle områder. Og her kommer jeg med et lille udpluk. Og det er kun et lille udpluk. Det hele lille barn har ret til. Læs, skal. Pasning i dagpleje, vuggestue og børnehave. Det lidt større og helt store barn har ret til skolegang og uddannelse. Læs, skal. Og dermed menes den skolegang eller disse uddannelser, der er defineret og forudbestemt af staten. Barnet har ret til sundhedsplejerskens tilbud i forhold til involvering i det, der vedrører det sundhedsmæssige, helbredsmæssige og ikke mindst den omfattende undervisning i seksuelle og reproduktive rettigheder, defineret i FN-konventionen om barns rettigheder. Læs skal. Og dette uden samtykke og uden information, orientering og inddragelse af forældrene. Barnet har ret til vaccinationsprogrammer defineret af sundhedsmyndighederne eller FN-WHO. Læs skal. Barnet har ret til at modtage de tilbud, der vedrører mentale sundhedsmæssige tilbud til bearbejdning af symptomer og reaktioner, der tilbydes i kommunen, hos lægen eller i psykiatrien, herunder medicinsk indgreb. Læs skal. Lad os lige repetere lidt. FN's børnekonvention, på engelsk hedder den Convention on the Rights of the Child, kommer fra FN's 17 verdensmål og de 169 delmål, der først blev kaldt Agenda 2021 og overtaget af Agenda 2030. Jeg er opmærksom på, at dette er et følsomt og meget sårbart emne, som deler Danmark i to. Der er dem, der bakker op om de 17 verdensmål, og så er der den meget kritiske gruppe, der på det kraftigste siger fra. Jeg oplever også, at samtalen om delmålene, der relaterer direkte til børn, forældre og familieområdet, som jeg kommer ind på om lidt, har medvirket kraftigt til en splitting blandt landsmænd og landskvinder. Du behøver ikke at være enig med mig i forhold til min holdning og mening. Jeg forholder mig til samtlige konventioner og charters. Altså den evidens, de færreste har kendskab til, og slet ikke analyseret på konsekvenserne af disse. Det er viden, der bliver tilbageholdt i mainstream-medierne, i stedet for at blive debatteret på national tv og radio. Men på spørgsmålet til, hvordan et nej tak kan blive til en trussel for et barn og sine forældre, håber jeg, at du lige spidser ører nu. Hvorvidt min påstand, igen baseret på konkret viden og ikke tro, at narrativen af barns bedste, barns rettigheder og styrkelsen af familien lever i bedste velgående. Og det vil jeg komme ind på nu. FN-børnekonventionen er i virkeligheden om barns rettigheder. Og det er en international aftale, der fastsætter en række rettigheder for børn. Lad os lige repetere lidt igen. Disse rettigheder omfatter retten til liv, sundhed, uddannelse, leg, udtrykke sin mening og beskyttelse mod vold og diskrimination. Når et land ratificerer denne konvention, forpligter det sig til at sikre, at disse rettigheder respekteres og opfyldes. Dette indebærer at skabe og håndhæve love og regler, der sikrer overholdelse af disse rettigheder. Konventionen kræver også, at et land sikrer adgang til passende sundhedspleje, herunder vaccinationsprogrammer og passende uddannelse, her også seksuel undervisning. Der henvises i FN-børnekonventionen til andre FN-organers retningslinjer, herunder Verdens Sundhedsorganisation WHO og FN's Befolkningsfond. Dette arbejde skal udføres i en fælles indsats for at beskytte og fremme børns rettigheder i alle lande, der accepteret konventionen. Konventionen taler om at respektere de roller, man har som forældre eller værge, men også den udvidede familie. Men det menes, at det ikke blot er barns umiddelbare familie, såsom forældre og søskende, men også en bredere kreds af slægtninge og vigtige personer i barns liv. Dette kan omfatte bedsteforældre, onkler, tanter, fætter, kusiner og nogle gange endda familiens venner eller medlemmer af det lokale samfund, barnet er en del af.
Det betyder konkret, at staten skal støtte de nævnte omsorgspersoner, der omgiver barnet, i deres ansvar ved at sikre, at FN-børnekonventionen overholdes. Det er altså barnets ret at blive vejledet og støttet i at forstå og udøve sine rettigheder. Det pakkes sympatisk ind på en måde, hvor det naturligvis skal ske i overensstemmelse med barnets alder, udvikling og lokale traditioner. Det tåler en gentagelse. Forældre og omsorgspersoner har altså ifølge FN-børnekonventionen et ansvar for at vejlede og støtte barnet i at forstå og udøve sine rettigheder. Det er ikke kun en anbefaling, men en forventning og et ansvar, der følger med rollen som forældre eller omsorgsperson. Konsekvenserne af planen. Det er reelt umyndiggørelse af forældre. Forældres rettigheder strækker sig udelukkende så længe og i det omfang, at du bakker op om samfundssind og korrektighedskassen, der er defineret af FN som rigtigt eller forkert. Og Danmark har som et af de første lande inkorporeret delmålene hos danske myndigheder og instanser uden informeret samtykke fra civilsamfundet. Informeret samtykke betyder, at alle er fuldt ud orienteret om betydningen af de inkorporerede retningslinjer. Jeg bliver også lige nødt til at gøre opmærksom på, at FN-børnekonventionen bakkes ukritisk op af blandt andet Børns Vilkår, Red Barn, Røde Kors og Danish Human Rights. Blot for at nævne nogle stykker. Derudover en lang række øvrige organisationer, vi som civilsamfund også har et troværdigt og tillidsfuldt forhold til. Jeg tager personligt, og som idéudvikler Kids Rescue, stærkt afstand til det, som sker på vores vagt. Jeg stiller mig selv undrende spørgsmål. Er disse organisationer overhovedet klar over konsekvenserne af den meget omfattende og uoverskuelige FN-børnekonvention? Det i sig selv på børn, unge, forældre og familieområdet kunne give anledning til utallige debatter. Nu siger jeg det højt, og enhver må hellere end gerne udfordre mig. Når jeg påstår, at det er en voldsom form for indoktrinering af hele civilsamfundet, som foregår. Hvor de psykologiske begreber som programmering eller massepsykose reelt er mere dækkende. FN-børnekonventionen kan nemt skabe splittelse mellem barnet og forældrene, eller mellem forældrene i skilsmissesituationer. Den skaber splittelse mellem et kritisk velbegrundet nej tak og instanser som daginstitutionen, skolen, de familieretslige og sociale myndigheder, blot for at nævne nogle eksempler. Lad os lige endnu en gang komme ind på nogle eksempler, hvor forældre kan blive gjort forkerte. Meget forkerte. Der er de forældre, der bevidst ønsker at vælge at tilrettelægge sit liv anderledes end den samfundsnorm, ved at prioritere den naturlige omsorg, tryghed, ro og fokus på det lille barns sunde trivsel og udvikling. Det betyder, at man som forældre fravælger dagpleje, vuggestue eller daginstitution. På den ene side må du gerne træffe sådan et valg. På den anden side er det her en enkelt underretning fra de føromtalte udvidede familie, nabo eller offentlige fagpersoner. Der er af personlig holdning og mening. Vælger at underrette de sociale myndigheder med en bekymring. Det vi altså kalder for en underretning. Der bliver flere og flere forældre, der på samme måde har fokus på trivsel og dannelsen af et større barn, og baseret på sit eget barns unikke sociale og faglige udvikling, velovervejet vælger at hjemmeskole sit barn. Det kan der være utallige årsager til sådan vigtige forældrebeslutninger. Det i sig selv er et stort emne, som ikke går dybere ind. Der er bestemt også de forældre, der er uenige med det læringsstof, børn og unge tillæres i skolen. Det kan være lige fra det politisk besluttede integrerede 17 verdensmål til samfundsmæssige og historiske emner, hvor man som forældre har en holdning til, at dette ikke har noget med indlæring at gøre, men undervisning baseret på undervisningsmateriale, der er skræddersygt det, nogen har defineret som rigtigt eller forkert. Det er ofte via skolerne, at de kontroversielle rettigheder fra FN får frit spil. Herunder det omfattende seksualiseringsundervisningsagenda, vi tilsyneladende til dags dato samfundsmæssigt har tilvalgt som det korrekte og en del af barnets ret. Jeg kan som den professionelle, der har gennemgået samtlige FN-charters, der henvises til børnekonventionens, blot tænke,
at Børns Vilkår, Red Barn, Røde Kors og Danish Human Rights bakker op om dette, håber jeg så sandelig er baseret på uvidenhed om de skjulte dagsordner fra interessenter, der står bag FN Charters. Det er et omfattende, destruktivt, dystert og mørkt emne, der bør have for samfundsmæssig bevågenhed og fuld stop. Tilbage til hjemmeskolingen. Altså på den ene side har man ret til at hjemmeskole sit barn. På den anden side ses det ofte, at skolen underretter de sociale myndigheder med store bekymringer for barnet eller den unge. Eller igen, barnets udvidede familie, nabo eller anden offentlig fagperson. Der er personlige holdninger og meninger, finder det uansvarligt. Og derved underretter de sociale myndigheder. Der er ligeledes en større og større del af forældre, der fravælger sundhedsplejerskens tilbud og indblanding. Det der kan ske, fordi man som forældre og familie har andre værdier og kompetencer, der ikke matcher en eller flere af de tilbud, eller tilgangen for sundhedsplejersken ikke føles rart og passende. Der er mange forældre, der finder sundhedsplejerskens ekspertindblanding. At det virker overvældende, og en forældres holdning, mening og viden kan nemt blive degraderet og gjort forkert. Husk på, at sundhedsplejerskens tilbud og tilgang samfundsmæssigt underminerer forældrens. Når et barn har det svært, kan det være lige fra bekymrende symptomer og reaktioner, hvor tidlig indsats, dedikeret indsats, vil kunne gøre en gigantisk forskel, når mistrivelsen for et barn med dedikerede forældre jeg-støtte skal afhjælpes. Eller i de meget alvorlige mistrivselssituationer er der ofte lang vej til rette hjælp og støtte til forældrene og barnet. I kommunerne foregår samarbejder ofte på samme måde, som når Don Vito Corleone fra filmen The Godfather giver dig et tilbud, du ikke kan sige nej tak til. Kommunerne har en række standardtilbud, hvor unikke problematikker trækkes ind i en af disse standardkasser. Når en forælder bliver tilbudt et hvilken som helst initiativ til barnet eller familien, der set med forældreøjne tydeligt skader mere end gavner, så skal der ikke være nogen tvivl om, at i ordet tilbud ligger der implicit en forventning til et ja tak. Altså et ja tak, man som mor eller far ikke kan takke nej til. Et nej tak med ønsker og anmodninger om et andet og skræddersygt tilbud, der netop vil gavne barnet, forældrene og familien. Der er der enormt stor risiko for, at dette altså vil blive betragtet som ikke samarbejdsvilje. Fastholder man som mor eller far den alternative bedre løsning. Men der er uenigheder mellem forældrene, medvirker kommunens tilbud yderligere som en splitting, og kommunen finder samarbejde med den ene forælder, og den anden kan sættes i båsen usamarbejdsvilje. Denne forælder bliver oftest endda fremstillet som konfliktskabende eller manglende mentaliseringsevne, der hurtigt kan fremstilles som manglende forældrekompetence. Så er der gruppen af forældre, der ikke ønsker tilbuddet om at vaccinere sit barn. Denne beslutning er baseret på relevant ekspertviden, der ikke inddrages med respekt og anerkendelse i mainstream-medierne eller i samfundsdebatten. Gruppen af forældre, der finder vacciner direkte mod sit barns bedste og potentielt med stor risiko for at være livslangt skadeligt, bliver større og større. Det i sig selv burde være et anerkendende emne, vi burde kunne tale åbent om. Men det kan vi ikke. Samme problematikker, som jeg har nævnt tidligere i de øvrige eksempler, gør sig bestemt også gældende her. Jeg beretter i halvanden times interview om problematikkerne i forbindelse med covid, og om de helt store konsekvenser for barnet, den unge, forældrene og familien. Vi, Kids Rescue, advokater, psykologer og øvrige fagpersoner, kunne ikke hjælpe den kritiske forældre eller barnets røst. Den samfundsmæssige tilgang var vinklet massivt, og kun én ting var rigtigt. Resten, disse led uansvarligt, set med de samfundsmæssige korrekthedsbriller. Forældre med disse holdninger vil blive mødt af lægen, sundhedsplejersken eller øvrige offentlige fagpersoner negativt, og man vil blive gjort forkert. Og når man som forælder bliver gjort forkert, er situationen, at der er enorm risiko for, at man som forælder bliver frataget sit forældreansvar. Listen af scenarier er lang. Hver gang du går imod en fagpersons anbefalinger, er der enorm risiko for, at du bliver gjort forkert og bliver stemplet som en dårlig forælder med alvorlige konsekvenser for barnet, forældrene og den hele eller todelte familie. Jeg finder det passende at involvere spørgsmålet. Hvordan skabes motivation?
Den amerikanske psykologprofessor Edward L. Dacey ser flere problemer med måden, vi i dag forsøger at skabe motivation. Han udtaler. Man kan helt overordnet tale om to former for motivation. Man kan være drevet af en indre passion eller interesse for en sag, hvilket vi kalder autonom motivation. Eller man kan være drevet af et udefrakommende pres, som for eksempel udsigten til en belønning eller straf. Det kalder vi for kontrolleret motivation. Staten lokker med en belønning eller truer med en konsekvens. På den måde risikerer man at knægte forældrens oplevelse af selvbestemmelse og kompetence fuldkommen af. Trusler, belønninger og diktat skaber situationer, der får forældre til at føle sig inkompetent og underlagt statens vilje. Men det vi rent faktisk bliver motiveret af som mennesker, er anerkendelse og følelsen af at have et valg. Derfor handler det om at tilbyde forældre og børn et valg, og udvise åbenhed, interesse og anerkendelse for det unikke, det kulturelle, ideologiske og overbevisninger om det, som findes bedst for familien, forældrene og barnet. Det er bevidst, jeg vælger denne rækkefølge, for lige nu er barnet så meget i fokus, at det underminerer forældrene og familien. Vi står over for komplekse og mange facetterede udfordringer. Vi har set, hvordan handlinger og udtalelser fra offentlige figurer, herunder medlemmer af kongehuset og vores statsminister, kan have stor indflydelse på den offentlige mening og diskurs. Kongehusets involvering i organisationer som FN, eller som jeg ikke kom ind på i denne video, World Economic Forum, kan opfattes som en støtte til en bestemt politik eller ideologi, hvilket igen kan påvirke offentlighedens opfattelse og potentielt skabe splittelse i befolkningen. For at undgå sådanne splittelser, er det essentielt, at vi engageres i en åben og ærlig dialog, hvor alle stemmer kan høres. Vi skal anerkende vores ret til at sige nej tak til en bestemt politik, ideologi eller retningslinjer, men også være bevidste om, at denne ret ikke må blive en hindring for demokratisk debat og diskurs. Det er kun gennem en nuanceret og inkluderende samtale, at vi kan adressere og forstå de reelle problemstillinger, der påvirker os. Jeg håber, jeg har vist, hvordan internationale konventioner som FN kan have dybdegående indflydelse på vores nationale lovgivning og praksis, endda uden informeret samtykke fra befolkningen. Vi må være opmærksom på, hvordan disse processer kan føre til yderligere stigmatisering af grupper, der udtrykker uenighed eller kritik. Vi står over for en demokratisk udfordring, hvor mangfoldighed i forældreskab og familie skal værdsættes, ikke undermineres. Et relevant spørgsmål. Kan man overhovedet definere, hvad er barnets ret? Kan man definere, hvordan konstellationen familien skal være? Hvilke farer er der, når det reelt er sket via FN og inkorporeret i Danmark? Samtidig har vi set, hvordan kontrolleret motivation, målrettet både forældre og offentlige fagpersoner, kan skabe et samfundsmiljø, hvor ægte dialog og forståelse undertrykkes. Det er faktisk alvorligt, at dette er sket. En sådan tilgang underminerer vores demokratiske idealer og retten til individuel selvbestemmelse. Vores fælles mål må derfor være at skabe et samfund, hvor forskellige perspektiver og holdninger ikke blot tolereres, men anerkendes som en vital del af en sund demokratisk proces. Det er bekymrende, at FN-børnekonventionen synes at blive bakket op ukritisk af organisationer som Børns Vilkår, Red Barnet, Røde Kors og Danish Human Rights, samt en række andre organisationer, som vi som civilsamfund normalt har et troværdigt og tillidsfuldt forhold til. Denne ukritiske støtte kan være med til at cementere en ensidig fortolkning af konventionen, der ikke tager højde for de komplekse og nuancerede virkeligheder i familielivet. Det er afgørende, at vi stiller kritiske spørgsmål til disse organisationers støtte til konventionen og reflekterer over de potentielle konsekvenser for vores samfund og demokrati. Lad os sammen arbejde for et samfund, hvor vi kan forene os omkring vores fælles menneskelighed og respektere vores forskelligheder. Et samfund, hvor vi kan debattere, udfordre og udvikle løsninger, der respekterer og anerkender alle borgere, uanset deres valg og overbevisninger. Det er mit håb, at vores fælles overvejelser og dialoger kan bidrage til at forme et mere inkluderende og retfærdigt samfund, hvor enhver stemme tæller og enhver holdning
respekteres. Vores diskussion minder os om, at vi alle er efterforskere i vores eget liv. Konstant undersøgende og samle ledetråde for at forstå og navigere i det komplekse landskab af samfundsmæssige normer, internationale konventioner og personlig autonomi. Tak, fordi du følger med på denne rejse gennem komplekse og vigtige emner. Del meget gerne denne video og deltag i de kommende debatter på Facebook.